guys, vi kommer til at spille Firefly and Watergirl in the Forest Temple 3. Og ja, min mor spiller igen. Ja, jeg vil gerne være med i dag. Så jeg spiller videre. Jeg tror bare, vi går ind i det. Skal vi ikke complete den her også? Lad os prøve. Så jeg skal complete den. Jeg skal lige vide. Jeg vil gerne lige sige noget. Jeg blev fortalt, at denne video lagger, og den hedder Y8. Måske skal jeg tror bare, jeg kommer til at kunne hoppe ind i det. Jeg tror bare, vi kommer til at gå ind i det. Ja. Hvorfor pauser? Nej. Tilbage til videoen. Tilbage til videoen. Tilbage til videoen. Tilbage til videoen. Okay. Så ser jeg den her. Ja. Hvis der er det glitch herovre, er det et spil. Hvad lige? Nu er det ligesom faktisk der. Stregerne. Må jeg vise noget? Der er faktisk en ting. Nej. Man kan faktisk hoppe, men må jeg vise noget? Og det er sådan det der. Så i sidste video lærte jeg, hvis man klikker ned, gør den det. Og der er ikke meningen, det skulle ske. Den går nok så. Nok. It's right. Der. Så gør jeg faktisk herover. Og så gør jeg det igen. Okay, jeg gør det igen. Uden at gøre det der. Og så hvis man klikker ned, gør man det der, og så kan man bare lige gøre sådan der. Kan I godt høre mig? Du skal ind og vælte den der ned. Ups. Det er mig, der skal... Nej, jeg går. Det er mig, der skal derover. Hey! Ikke endnu. Nu kan jeg. Og jeg ved faktisk, hvad vi skal. Ups. Skubber jeg den ned. Okay. Så kan du faktisk... Hop! Hvorfor putter du den væk? Den skal herover, jeg skal over og hoppe på den. Det skal jeg nok gøre. Ja, du skal gøre det. Det er ikke sådan, om du ikke kan. Jeg kan ikke, fordi der er jo rød lava. Der. Ja. Den gik for langt. Jeg skal nok gøre det. Hvad er det bedre? Den kom for langt igen. Det går jeg ikke. Det er den, der gør det selv. Ja, stop her. Stop der. Ja, okay. Nu tror jeg faktisk, du skal ned. Nej. Du skal ned, tror jeg. Ikke som jeg ikke kan. Okay, så skal jeg gå sådan og så får det. Jeg tror faktisk, jeg skal gøre noget. Den der, den skal... Ja, den skal tilbage. Så jeg også skal komme ned. Jeg ved faktisk ikke, hvad den der er til. Jeg ved faktisk ikke, hvad den der grønne ting her deroppe til, men det finder vi ud af. Kan den ikke komme tilbage? Hvorfor er der ikke nogen ude? Der var den.
skal vi lave en anden Jeg skal bare vente lidt tid. Se, tror du det? tid. Se, den kommer jo op. Whoopty. Nej. Kom igen. Ej, jeg ved det. Vi skal jo bare gøre sådan. Sådan her. Vi tager den lidt tilbage. Sådan her. Vi gør det hurtigt. Se de her. Wow. Okay. Jeg tror, man skal bruge 2. Og sådan. Ej, hvordan vi skal gøre det? Jeg tror, vi skal bruge hinanden. Det er jo ikke sjovt. Vi skal bruge hinanden. Okay, så. Jeg kommer til at gøre det, jeg skal. Okay. Kan du gå over på den der gule? Jeg sagde den gule. Oh, yeah. I forgot. Må vi smage? Whoopty. Så skal vi have et bestemt størrelse. Whoopty. Sådan der. Godt gået. Er det meningen? Nej, det var faktisk meningen, du skulle have været derovre. Ja. Men hvad hvis nu jeg bare lige gør sådan her? Det er vel okay, er det ikke? Undskyld. Nej, det går. Ej, gør den lige. Vi gør den ikke. Det går ikke. Så gør du lige det der igen. Nej, ikke nu. Når jeg siger til. Tid. Se, jeg klatrer bare op. Whoopty. Nej, må jeg se noget? Du må ikke få den for langt over. Jeg ved det jo godt. Prøv lige at gå ud. Jeg fik en idé. Gå oven på den. Gå oven på den. Så skal jeg jo move den. Nu skal du bare gå med. Gå med den. Så det ikke... Men så kan vi jo Gå nu med den! Kom med den. Kom her! Så se her. Så hjælper jeg dig. Kom med den. Ja, gå med den, gå med den. Men det kan jo stadigvæk ikke komme forbi her. Det er det, vores problem er, Christian. Jo, den kan. Hvor er du god! Du skal faktisk over, jo. Ja, jeg skulle faktisk have været over. Hvorfor gjorde du ikke det? Som om du kunne. Så. Nu skal du hoppe. Whoopty! Det er et liv! Gå på Oh no! Retry. Yeah. Ja, nu gør du det helt selv. Ej, du kan jo ikke gøre noget så. Nej. Ej, jeg skal også. Så jeg kan kun gøre noget, så... Og så gør jeg der! Og så gør jeg sådan lidt kur. Og så gør jeg sådan her. Whoopty! Og jeg er jo nødt til at gøre sådan her. Wow! Det var nemt! Der! Christian? Jeg skal lige bruge 5 minutter hen i køkkenet. Jeg kommer tilbage.
til menu.
husk nu den her rør, når du er i luften. Så tryk på den. Så skal du være til på hovedet. Nej, lige. Og så vil den der og vi så med, så kommer jeg til at stå der. Så står jeg der bare. Så skal jeg bare videre. Hvad er den hvide til? Du kommer op. Må vise det? Du kan jo ikke komme. Må vise, hvad jeg mener? Ja. Du kan jo normalt ikke komme op. Det er ikke den, der gør jo, så du ikke kommer op. Og så slukker du på den. Ja. Så du kan komme op ved den der. Ja, jeg prøver at komme op så. Du skal bare være på enden af den, så kommer du. Nej, den der. Nu! Du kan jo hoppe igen, når du har gået. Hop. Du kan godt hoppe igen. Hop. Se, du kan jo hoppe igen. Og den skal. Men I går lige over i den igen. Nej, gør nu! Jeg ser du skal hen! Det er bare et skud, Christian. Hvorfor bliver du der ikke, når jeg ser det? Nu har du gjort sådan, så vi ikke kan. Vil du gerne ned eller hvad? Nu gør du, så vi ikke kan komme Christian. Ja. Ups. Hvordan vil du så komme ned nu? Jeg kommer jo op. Så skal jeg hele vejen ned igen og tilbage igen.
trykke easy mode. Altså jeg mener, jeg vil gerne have easy mode til. Hvad er det der? Gå lige her. Og så gå på den. Star Wars. Jeg tænkte, vi kunne gøre det på samme tid, ikke? Sådan der, så gør vi det på samme tid. Gå over på den der side. 3, 2, 1. Ej, det gør vi ikke igen. Nej, det tror jeg bliver svært. Kom lige igen. Okay, jeg tukker, okay? Nej, ikke det. Op, ikke ned. Nu prøver vi igen. 3, 2, 1. Jenny, hvorfor kom det her? Oh my. Og så. Hvis det er, skal vi ikke spille. Jeg synes jo over det. Det er faktisk spil, og det prøver Hvorfor går jeg det? Men I prøver igen. Hvorfor går du? Hvorfor klikker jeg den vej? Okay, den her gang kommer jeg til. Hvor er den her? Ja, okay. Okay, jeg skal nok med den i. Okay, du gør det. Og så jamen, nu er jeg ligeglad. Christian? Ikke når jeg kommer tilbage, altså.
Er det igen? Så putter jeg lige... Hvorfor er der klodser der? Jeg ved ikke. Jeg putter lige maden ind i ovnen. Ja. Okay. Så spiller jeg ret. Den her. Ikke. Det var da easy. Kommer til min mor ikke er her. Okay, jeg kan tage på den. Han skal der sammen med. Jeg har faktisk ikke prøvet det. Så det er ikke derfor. Så jeg ved jo heller ikke, hvordan det bliver. Mor, jeg har et spørgsmål. Ja. Hvorfor?
Nu ved jeg det. Det er ikke meningen. Nu ved jeg, hvad man skal. Oh my. Se lige der. Det er ikke meningen. Jeg var jo ikke lavet til det. Men se der, der står vandet. Det giver mening. Også den her. Se lige. Den gør bare sådan. Ja. Så. Skal jeg prøve? Må jeg prøve? Mor, der er en grund til, at den er der jo. Jeg tror faktisk, det er meningen, du skal gå herhen. Så vi tror level. Det prøver jeg lige. Ja, lad os prøve det. Behøver vi at få den der? Ja, vi vil gerne have den, ikke? Men... Du gør det. Okay, du gør det. Med din, okay? Ja. Om cirka 20 minutter, så ringer uret, så skal vi spise, Men se Christian. lige der, det var jo jeg meget til meningen, at jeg vidste jo ikke det her. Hvorfor lavede jeg en Roblox Goof Nice igen? I don't know. Åh, nu! Jeg lavede en Goof Nice igen. Sådan. Bare lige en lille shortcut og... Og så skub den til den lidt. Jeg går op på den, og så skal du hen til den der, okay? Men jeg skal jo have den her først. Ja. Ikke? Det vil jeg Så du skal jo ned og hjælpe mig. Ja, det er rigtigt. Så... Altså den der jo. Jeg kommer jo til at deaktivere den. Faktisk. Ups. Hvad var det? Det ved jeg ikke. Har du der? What the fuck?
Det skal være lige helt i midten, ellers så kan jeg ikke nå. Jo, du kan. Prøv. Den er lidt mere derovre af, så er den nemmere. Men så skal du bare tilbage. Og så går jeg lige hen til hætten for at få den. Jeg siger det. Nej, jeg kommer ikke til at få den. Ej, hjælper du? Ej, kan du lige skubbe til den et øjeblik? Skub til den et øjeblik. Den anden vej? Ja. Ja, ja. Det hjalp, det hjalp. Det hjalp. Er det godt? Jeg kommer til at blive her, okay? Du skal over til den der. Tag dig. Og der. Vil du... Er det en god idé, at du går derover og derhen? Jeg prøver at gå herhen. Du kan godt gå ned, jo. Ja, det kan jeg faktisk godt. Jeg skal bare gå det her vej. Ej, du skal jo over der, jo. Ej, du må simpelthen ikke gøre noget med det. Nej! Oh no! Vi gør det igen. Kan du godt lige gøre det imens, så jeg gør noget? Var det vigtigt? Hvad var det? Nej, okay, klar. Gør godt så. Så kommer jeg Du er altså bedre til det der. Du kan gøre det. Altså, du skal bare gøre det, mens jeg... Ja, jeg koncentrerer mig meget kraftigt lige nu. Hvorfor ved du det her spil? Hvorfor ved du det her spil? Mor? Hvorfor ved du spil? For jeg synes, det er sjovt. Du skal lige skubbe. Ja. Nu skal jeg bare gå der. Så giver vi lige skubbe noget to. Men gør det igen. Sådan der. Så gør det igen. Nej, den vil ikke. Det skal jeg godt nu. Men gør det videre jo. Ja. Ja. Virker det?
Og det virker. Ja. Og god Christian. Ja. I can trust that big. Det var godt gået, Christian. Ja. Der er noget grønne. Men der var heller ikke en grønne, du kunne få. Men hvorfor kan du få grønne sko? Jeg ved ikke.